Så kom årets første opdatering til Burnout Paradise. For 90 kroner kan du nu købe en partypark, og der kan du spille op til 8 spillere på en gang. Du starter med at navngive dine spillere. Vælg hvor mange runder I vil køre, og inden for hver runde kan du vælge mellem stunt, speed eller skills. Sværhedsgraden er lavet, så selv Tante Gertrud og Moster Alma kan deltage i løjerne. Party mode er underholdende, men som Paradise-veteran må jeg indrømme, at jeg ser mere frem til de nye pakker, der udkommer senere på året. Jeg glæder mig mest til Big Surf Island. Pakken giver dig en kraftig udvidelse af arealet i Paradise City, og banen bliver fyldt med muligheder for at udføre vilde hop og stunts. Der kommer også en Legendary Cars pakke, og der vil tilbyde dig 4 nye biler. Baseret på den kendte Jensen P12 vil der komme en bil, der vil flyve som en hovercraft. Der vil komme en ombygget Hunter Manhattan, Carson Nighthawk, der er en ny version af min personlige favorit, Carson GT. Og til sidst Cavalry Bootlegger, en flyder med nye kræfter. Jeg vender tilbage, når den næste Burnout-opdatering udkommer. Og til den tid, der er jeg forhåbentlig nummer 1 på verdensranglisten.